to dage til helgen. Nej, der er tre dage til helgen på fødselsdag. Men i dag skal vi fejre en med klassen. Alle de bedste veninder fra klassen, altså alle vennerne. En klasse med mange piger i. Vi skal fejre, vi skal hjem til Heles veninde, som vi har slået fødselsdagen sammen med for tredje år, tror jeg. Og ja, det er allerede tredje fødselsdag. Går hurtigt. Vi har fået godt vejr. Det har været dårligt vejr de sidste par dage, men vi har godt vejr nu. Det skal være bedre. Jeg har lavet blå boller hele morgenen. Slikposen blev lavet i går. De andre laver kager og nogle andre boller. Og så skal vi altså bare hygge. Vi skal pakke gaver op, og de har sådan en vandhoppeborg, jeg ved ikke, hvad det hedder. Så det skal der leges med, så hele jeg har badetøj med og håndklæde med. Og ja. Så altså, i dag er det fødselsdag, men altså hende her, hun skal jo ikke snydes for en god tur, men vi skal snart høre. Hvad skal vi nu? Til fødselsdag, og jeg glæder mig. Er det til min fødselsdag? Nej, det er til min fødselsdag sammen med min veninde. Ja. Vi skal hen og holde fødselsdag nu. Vi har slik og boller, badetøj med. Tegninger. Så Heidi har badetøj med. Og du sagde, at du havde tegninger med her. Så ja, og en gave, fordi jo giver vi lige gaver til hinanden. Og så skal vi have en masse gaver med hjem. Ja, til mig. Nej, du kan ikke lige sådan noget topmodel. Jeg gætter på, at jeg får topmodel, men jeg ved det jo. Ja. Og så får jeg sikkert også noget andet tøse ting. Hvad synes du om din fødselsdag? Mega god, men det er ikke de her gaver, det var nogle andre. Hvad var det bedste ved din fødselsdag? Gaverne og slikposerne og lege med venner og kage. Var det bare en god fødselsdag? På en skala fra 1 til 10, hvor god var den? Hvorfor? Og lidt i lidt. Fordi at der skete noget med den der vandting og noget andet. Nå, okay. Det var en god fødselsdag. Nå. Det var godt. Og hende her, hun har hygget her. Har det hjemme? Hvem holder det? Det er ikke bolde. Du må tage en ting, for I skal i bad nu. Så ikke et bolde. Okay, hå. Men jeg gør noget med at gøre bolde. Ja, så må tage noget andet. Så nu skal I bad. Er I klar på det? Ja. Ja. Heli har lige, der lå en vips op på soveværelsesgulvet. Og hun kravlede lige ind i soveværelset, og hun har altså lige blevet stukket der på hele tommelfingeren. Af for Sørensen da. Heldigvis har jeg. Det er meget Det går meget ondt, ikke også? Ja, og det er meget lang tid siden, jeg har gjort det. Så jeg vidste ikke, om det gjorde meget ondt, men det gjorde det. Nej. Men nu får hun lige sådan et vipseplaster på her. Men hvad er et vipseplaster? Der er noget medicin i tror, som hjælper på. Det gør sådan lidt kløbe medicin. Vi har lige prøvet at suge det ud. Jeg tror heldigvis ikke, der er nogen hvad hedder det? Torn i. Det er ikke en torn, hvad hedder det? En brød. Åh, for der var du uheldig, skat. Jo, det gør. Det gør ikke lige så ondt mere, men man kan stadig godt mærke, at hun kun gør. Nej, det hæver op. Du kan ikke bruge den finger. Nej, den kommer til at hæve op. Nej, jeg kan ikke bukke den. Jeg kan, du se, den er helt hævet, hendes finger? Hvad bliver det? Den er tykkere. Den er meget tykkere. Prøv at lægge den sådan den anden finger. Og så prøv at vente den om på siden, den anden finger. Nej. Sådan der. Nej. Prøv at holde den sådan her. Ved siden af den anden. Wow, den er tyk. Min finger? Mm-hmm. Den er tyk. Jeg siger, nu, jeg kan ikke overhovedet ikke bruge fingre. Det er sådan lidt stift. Jeg trykker plasteret ind her. Ja, rolig. Så siger du roligt til mig. Og jeg er den her. Nå, han er ikke hukket, jeg når hukket, og hun bare bliver gæret. Ja, så bliver jeg helt glad, selvom hun er gæret af det, ikke? Nu skal jeg op og sove, også selvom du stak dig på en vift. Det var godt nok også uheldigt, at lige lå en død vift smidt på soveholdsgulvet. Ej, hvad var det? Af snot. Ja. Tusind tak for at du med på videoen i går med film.
eller fødselsdagen med mig og min veninde. Giv os lidt ordentligt like, abonner os lige på kanalen. Vi ses næste gang. Peace out. Jeg håber, vi ser nogle af vores andre videoer.